fanden tænker du på? Sende. Og ingen kendelse. Han er jo stjernepsykopat. Og vi skal have ind for et eller andet. Han kan jo ikke have et barn. Han ender med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring, og barnet ellers så sundt og rask, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det perfekta brott. Er han død? Har I slået ham ihjel? Det kan være sådan som mig. Jeg elsker børn, og jeg er en dårlig mor. Men jeg har aldrig gjort noget. Tänk att han kom. Vi ska nog få det här att fungera. Det ska säkert gå. Jeg sværger. Jeg er intet gjort. Intet. Når søn er blevet kidnappet, tror jeg, vil stå og leve om det. Fortæller du mig, Hvad fanden, jeg står efter har fucking givet dig stikket. Han är inte. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Han är inte. Nå, alt er fint. Alt er fint. Alt er fint, det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå nu? Om inte har du någon så tar livet av mig. Hvad er det, du for et menneske, mand?